Det er sommer. Det er sommer i Danmark. Og hvad er mere dansk end koldskål og karamellunger? Og det spiser folk rigtig gerne med velbehag, og det smager også super, super dejligt. Og jeg synes, at jeg har lagt lidt mærke til blandt mine klienter, at der findes to typer. Der findes dem, der spiser med nydelse koldskål og karamellunger. Sådan der. Og det er bare super hyggeligt. Så kan man sidde og smorse lidt i det. Og lige pludselig så er kammerjungerne helt smattet. Synes jeg ikke, de er så gode mere, men så kan man egentlig bare hælde nogle nye på. Det var den første type. Den anden type er den, der har nogle kammerjunger og kører lidt koldskål i. Det er sgu meget nemmere, ikke? Så skal man ikke tænke på alt det der. Så kan man bare fiske ned og håbe på, at der måske lige kommer lidt koldskål på. Det kunne man gøre. På sådan en portion her, som danskerne tænker, det er altså hyggeligt. Det er dansk, og det er sommer. Der får du ca. 450 kalorier. Lad os sige 10 karamellunger, 250 gram koldskål. Det får du altså 450 kalorier. Og du kan også vælge at snuppe en is. Meget, meget klassisk. Ej, is, det er jo syndigt, det er jo forbudt. Jamen er det så også det? 235 kalorier giver sådan en her. Du får altså over 200 kalorier mere på en gang koldskål med kammerkager. Så den der sort-hvid tilgang, sundt og usundt, det er ikke sikkert, at den findes. Alt handler om mængder, alt handler om kontekst. Så lad os få renset vores sind for usunde usandheder, og lad os spise det, vi har lyst til at spise. Gør det med nydelse og gør det med omtanke. Ja, kan du have en rigtig god dag. Det er jo fuldstændig vanvittigt. Altså, folk vil jo aldrig putte vaniljekranse eller brunkager på deres mad. Men fordi at det er sommer, så putter man glædeligt altså, småkager over. Hvis nu det var, at du skulle spise den der, så ville du faktisk bare lige tage en lille bit tår koldskålen, og så ville du tænke, det var lækkert nok. Jeg tænker, hvis det var mig, der skulle have koldskål, så ville jeg anrette det antal kammerjunker, som jeg synes, jeg skulle have i min koldskål. Og det er ikke 10, kan jeg se. Og det er ikke 10, men så ville jeg bryde dem over. Først og fremmest i en skål. Og på morgen så får man endnu flere kammerjunker, fordi det er jo egentlig kammer. Hej Mønne, ja, du kan også godt lide kammerjunker, ikke også? Så får man jo rent faktisk, lad os sige, en kammerjunk her. Ja, følelsen af, at den kan blive til mange. Lige præcis. Er det her en kammerjunk, eller er? Er det måske fire kammerjunker? Er det her 4-5 kammerjunker? Men du kan godt lide kammerjunker? Hvad? Skal du have en kammerkage? Hvad tænker du? En kammerjunk. De smager dejligt, og så med lidt koldskål på. Det må man gerne få, ikke også? Mm, det må man rigtig gerne få. Det smager lækkert, og det er meget sommeragtigt. Og hvad smager også dejligt? Og man skal gerne have en til hver hånd. Og hvad smager også dejligt? Oven på koldskål. Hvad med det? Så, det var perfekt. Det var perfekt. Der får du selv lige perfekt, mand. Man kan også bruge de danske jordbær. Duften og smagen af jordbær, det er fantastisk. Måske en kombination med koldskål, fordi eller kombination med kammerjunker. Det kan også godt fungere. Husk på, der er ikke noget facit for sundhed. Eller mysli. Jeg tænker, at indeholder lige så mange kalorier som kammerjunker. Men mindre tabt en kammerjunk, det er ikke sådan til. Men i hvert fald, lad os alle sammen selv lære at navigere i det her sundhedsræs.